Halløj alle sammen, og velkommen til den her video her på min kanal. Eller, ja, den her kanal. I dag der skal vi spille noget Ark Survival Evolved. Jeg ved godt, sidste video det var en lidt underlig intro, men sådan er det. I sidste episode tæmmede vi den her mega fede Parasaur her. Jo, det gjorde vi. Selvom den ikke vil indrømme det, så tæmmede vi den. Og jeg har lavet lidt siden sidst. Som I kan se, så er der sådan en kraftfelt uden om basen. Og jeg har gjort lidt klar til dagens episode, for jeg har lidt planer for, hvad vi skal lave. For eksempel så har jeg bygget lidt om på basen her. Jeg har lavet en lille farm herovre, hvor vi bruger longgrass og rock carrots, så vi kan begynde at lave det næste kæbel. Og så heroppe bruger vi citroner, og ja, det var citroner og citroner. Det var meningen, at vi også skulle have groet kartofler herover. Faktisk. Men det tror jeg tror jeg har byttet rundt på dem. Nå, det må vi gøre senere. Men jeg har lavet lidt siden sidste episode. En af dem der dræbte os derovre, en af de der fugle. Gæt hvad? Sådan en har jeg tæmmet. Det var for at gøre det lidt nemmere. Den her episode, den er her. Det er en han. Level 67. Den her. Jeg tænkte, men det er jo bare en... Det er bare sådan fugl. Den er ikke så hurtig og sådan noget. Jeg sprinter ikke lige nu. Det her det er uden jeg sprinter. Det her når jeg sprinter. Den ser lidt underlig ud, hva'? Men det er i vandet. Jeg sprinter ikke. Jeg sprinter. Det er en speedbåd. Og det er ikke bare en sådan kedelig speedbåd, der ikke skader noget. Den er stærk. Sådan. Meget stærk. 38.000 damage. Så kan jeg ikke lige forestille mig de der next level nogen, vi kommer til at kunne tæmme. Jeg tænker 100.000 liv. Og så bare, ja, sådan noget som, ja, en alfa. Jeg har været sådan lidt ude i, skal vi ikke til at begynde at tømme en flyer eller sådan noget snart? Det er træl, og jeg har lavet 2 crossbows også, men det er træls, man ikke kan ud fra den her, for så ellers har den været nok det bedste mount. En af de bedste mounts i spillet, i min mening, fordi den er så hurtig. Og nu tænker I nok, hvordan har du tænkt dig at lave kibble uden æg? Det er ikke et problem. Det er det, vi har den her til. Jeg har været ude at tæmme lidt dodoer, som så har lavet os 29 æg, og jeg har også tæmmet sådan en turtle. Fordi jeg tænkte, den var et godt køleskab, men så lavede jeg det her. Så ja, og jeg har været ude at dræbe den der fabled en, der var. Det troede jeg ikke, jeg kunne. Og så noget toxic blood har jeg skaffet, og så noget alpha blood. Så det er crazy. Det var så også nogle fair fights, men vores høne ting derovre er rimelig stærk. Så har jeg på en eller anden måde, så har jeg så dræbt en crystal wyvern, og det vidste jeg ikke. Men vi har skaffet noget hide. Der er lidt toxic hide her, og noget keratin, og så en tame helper. Og sådan en primal stimulant. Dem tænker jeg ikke, vi skal bruge. Og så nogle potent narcotics. Så har jeg fået nogle toxic trank arrows. Og normale bedøvelsespile. Og FMK stone trank arrows. Jeg vil godt se, hvad forskellen på de to her. Men så hvis vi lige kigger herinde, så har jeg noget fabled hide. En hel del alpha hide. Og en fin nok. En stor slat toxic hide. Og så normal hide har vi masser af. Og herinde der har vi lidt træ og en meget lille smule thatch. Der har jeg ingenting. Og her har jeg armor fra sidste episode. Her der, jeg havde lavet et nyt sæt armor. Sådan hide armor. Fordi jeg tænkte det var der brug for. Og så har jeg lavet den her, som gør... jeg har lavet 40 af dem her, hvilket så er sådan, at vi kan track, hvor mange levels vi smider i vores dinoer. Og sådan awesome dino tracker ting også, og så sådan en pickup. Og så en hel del af de her kugler her, og så sådan en soul trap cannon. Det har så også taget lidt tid, det er jeg ærligt erkendt. Men nu synes jeg så også, at vi er ved at være der sådan okay med
Så nu synes jeg, at vi skal... der er en toxic. Allerede den der kunne være fed. Fordi den er god til kiting. Men den til den sover. Det er ikke helt endnu. Den gider ikke have noget at gøre med det var en light. Sargor kan klemme mig af den her, så det vil jeg heller ikke. Der er en epic Bionic. Lad os se. Vi vil meget gerne have en flyer. En Pelagonis havde ikke gjort noget, den kan jo lande på vandet. Men en Pteranodon gør slet ikke noget. Der er en helt normal en. Vi vil gerne begynde lidt på moddet i den her episode. Hvorfor skadede jeg lige 6? Nå jo, det var fordi jeg havde pumpet melee damage lidt op. Det der, jeg kan ikke se, hvad ting de er på grund af levels. Hvad er det? Det er en helt normal Pteranodon. Men det kunne også være, at vi skulle tage og tæmme sådan en Toxic Dodo her. Fordi så kan den begynde at lægge Toxic æg. Så kan vi sådan lidt springe Toxic over. Fordi det er sådan lidt... Det bruger vi ikke så meget. Men det skal gerne være en hund til mig, fordi så lægger den æg. Men lad os nu se. Vi tager lige tilbage til basen, så kan vi lige tage nogle pile med. Jeg tror bare, det bliver toxic pile. Ja. Selvom egentlig det havde været sjovt lige at teste de her. Fordi jeg ved ikke, hvor meget de giver. Så kan det være der. Og helt normal. Øvelsespil. Min fugl placerede jeg den her. Det gør jeg ikke lige helt huske det. Og så skal jeg selvfølgelig lige have kæbbel med. Det kan jeg så ikke huske, hvad jeg skal bruge. Og lave, har jeg overhovedet lært det. Toxic kibble. Der, jeg skal bruge gulerødder, narkobær og æg og fiber og ja, rødent kød. Så er det godt, at vi har vores parasol herude. Den er rimelig god til at fange narkobær. Ja, det var så ikke lige meningen, du skulle herind, vel? Skal jeg have gulerødder? 4 gulerødder fint. Det kan da være, at jeg kan lave 2 kæbel. 2 kæbles. Skal jeg have lidt rødt kød? Det har jeg så også skaffet lidt af her. 97 her. Har jeg lidt hide? Eller fiber? Nope. Ligger det her ind? Nej. Kejlehud? Nej, du som ikke. Fiber. 30 fiber, det må være nok. Jeg kan lige tage en drikkepause. Ja, det har jeg lagt ind. I blæs. Og så mangler jeg selvfølgelig nogle æg. Eller et æg til at starte. Eller skal vi lave 2 kibble? Jeg tror, vi laver 2. Vi laver 2 kibbles. Kibbles. Okay. Okay. Kibbles. Sådan der. Så er der 2 kibble. Ja, der er rimelig god tid for det spoiler der. Godt, så er det vel bare lige at prøve at se, om vi kan finde nogle Toxic Dodos. Jeg så en Toxic Zombie Dodo. Men er det ligesom en normal Toxic Dodo, eller? Se, jeg tror vi starter med FMK. Okay, den var instant nu. Du får 1 kibble. Et stykke kibble. Jeg ved ikke lige, hvor meget torper den gav, den der.
Så tæmmer den stille og roligt, tænker jeg. Sådan der. Og du kan bare lige få lov at komme med her. Joink. Hvad? Den ville jeg meget gerne have haft tilbage, den der. Det var en meget værdifuld pil. De er seriøst. Er jeg den eneste, der er bange, når man tæmmer dodoer? Primal 4. De er aggressive, de dodoer her i Primal 4 jo. Jeg kan ikke se den dodo nogen steder, mand. Og jeg ved bare, den er her. Der. Toxic dodo. Lige i rumpetten. Ja, du skal bare gå ned. Sådan der. Et stykke toxic kibble. Jeg skal passe på, at jeg ikke selv spiser det. Så vinder vi. Sådan. Ja, det skal du så ikke hedde. Du skal ikke hedde. Okay, det var, jeg så ikke engang, var den anden. Ja, det var 2 damer. Det vidste jeg godt. Det vidste jeg godt. Det er en alfa dodo. Den kan vi ikke blive til. Jeg tror faktisk, alfa er det næste level. Den her. Og den her. I skal så bare stå og sprøjte æg ud ind i den maskine, derfor I får ikke lov at stå herude. Puff og puff. Like-ish. Den havde lidt svært ved at producere fertilizer, den der sidste, synes jeg. Men nu synes jeg, det går lidt bedre. Ja. Så er det vel bare at vente på, at en af dem lægger et æg, tænker jeg. Ja, de må da meget godt lægge et for min skyld. Jeg har ikke noget imod, at de ikke lige lægger et. Men vi kan da lige gå ind og søge på... Toxic kibble, så er det alpha kibble. Har vi det? Vi kan da begynde at samle det. Stik kød kan vi godt. Toxic blood, toxic egg. Ja, vi kan nemt skaffe det hele. Ja, så skal vi have lidt toxic blood, var det en. Og så lidt cooked meat har vi. Hvad var det mere, vi skulle have? En kibble. Stegt. Sådan der. Så skal vi have 2 gulerødder. Nej. Lidt citrus. Kiggede jeg på toxic. Og 3 er fint. Tror vi 3 er fint? Ja, det tænker jeg. 3, det må være fint. Helt fint. Kibble. Og 5 med jordbær. 5 med jordbær, det må du have. Kom så, 5 med jordbær. 61, det er meget bedre. 61, det er langt bedre end 5. Ja. Kibble. En alfa kibble. Sådan der.
tænker, at nu tænker jeg, at ja, det jeg kan bare komme herind. Vi har en Toxic Trank. Det er nok dem, vi primært skal bruge, tror jeg. Toxic Trank Arrow. Så. Ja, det er nok dem, vi primært skal bruge, fordi ellers så skader vi vist ikke nok. Og så punkten. Fordi her lige få lov at komme herind og ligge. Og se bil, den gider ikke. Godt. Så kan vi hoppe på denne her. Ja. Nu ved jeg så ikke lige helt, hvor der spawner gode elfærer hen. Det havde været sindssygt, hvis man bare lige ser sådan en alfa. Ej, jeg flyver. Hvis den dør nu, ikke? Den mister ikke engang liv. Det vidste jeg godt. Alpha Pteranodon. Jo. Det er den, vi skal have. Vi skal have en Alpha Pteranodon. Ej, det mener du ikke. Kan de... Nå. Okay. Hvorfor var det, jeg ikke tænkte mig til, at de... Det var så ikke dig. Jeg skulle lige til at spørge, om det ikke lige tilfældigvis var sådan, at du havde glemt mig. Alpha Pteranodon. Du må godt lande nu, fordi så vi skal jo være bedste venner. Om du ved det eller ej. Eller håber du vil det, fordi du har ikke noget valg. Når jeg vil være venner med dig, så er vi venner. Nej, du skal ikke komme ned, det var for sjov. Men vi skal sidde og vi skal dele aftensmad og sådan. Kommer du ned eller hvad? Jeg har ikke rigtig noget valg. Jeg tør bare heller ikke begynde. Jeg vidste det. Det er spild af bil, det her. Jamen, så kom der ned. Vi skal være bedste venner. Ja, sådan der dygtig. Bedste venner, som sagt. Men det... Fuck. Jeg ser den. Et skud i hovedet. Den er med. Jeg vidste. Jeg ved altid, hvor de er henne. Spis den lige, fordi jeg sidder fast. Det er ikke sjovt. Jeg sidder fast. Jeg sidder helt fast. 23. Kom nu, spis. Jamen, jeg vil også godt have... Ja, jeg vil godt have, at du spiser. Kom nu, spis den. Ja, det er din alfa-kæppe. Du skal ikke engang overveje at lade være, fordi vi bliver bedste venner efter det her. Du ved det. Du ved det, jeg ved det. Du vil elske det. Kom, ja, spis den. Spis. Så slemt smager den altså heller ikke. Altså, jeg ved godt, den smager lidt af æg og sådan. Men det bør du kunne lide. Der står, det er det eneste, du giver have. Og jeg har betalt dyrt om for at give dig den der. Jeg har givet dig den rigtige. Det er alfa-kibble. Ja, alfa-kibble. Og du er en alfa-pteranodon. Og du kan faktisk lægge æg til mig. Men så spis den dog. Men kan jeg ikke gøre et eller andet, så jeg kan? Ja, godt. Du er god. Du er ikke sådan et problembarn, ligesom her Alpha Pteranodon herovre, mand. Men kan du ikke bare spise den? Så spis den dog. Men har du i det mindste gode stats, eller hvad? Nej, faktisk ikke.
Men jeg tvangsfodrer dig med den lige om lidt, så kommer den så langt ned i halsen på dig, at du... Ja, det skal vi ikke engang begynde på. Store tænder, du har. Ja. Kom så. For Pteranodon. Vil du se, hvad der sker, hvis du ikke snart spiser den? Så får du samme skæbne som din bedstemor der. Sådan der, jeg vidste. Jeg vidste, at du inderst inde godt vil være venner med mig. Så er det bare, om jeg kan finde hjem igen. Gå ud fra, at jeg bare skal have... Sådan der. Nu har vi en Alpha Pteranodon. Og jeg synes egentlig, at level 23, det er fint. Det kunne godt have været bedre. Men det er fordi statsen på serveren er ret meget bedre. Så. Ja, det er derfor. Skal vi lige se. Pteranodon. Alpha Pteranodon sadel. Kan vi lave den? Ja, nej, jeg er ikke sikker på det der med kiten. Så skal vi ud og tackle et par skildpadder. Ja, vi mangler 100. Den er det den. Der er det ikke. Ej, ligger der noget her i? Nope. Så må vi lige ud og sige hej til et par skildpadder. Nu har vi, det er selvfølgelig dig, der har det, 100 og 113, 200. Ja, det der. Vi har lige fået flak armor. Vi har fået en sniper og potent og toxic og noget blood. Vi har da fået mange ting på den tur der, som var ret gode. Andet? Nej, ikke lige nu. Nu kan jeg leve. Pteranodon. Fiber. Det var så ikke nok fiber, det ved jeg ikke. Okay, det er så en ny den anden. Pteranodon. Ja, så skal jeg altså derover i. Ja, og så mangler jeg noget alpha hide og noget. Alpha hide har vi. Ja, og fiber, det skal jeg lige ud og skaffe. Det gør jeg lige hurtigt. Og ja. Pteranodon. Det var så slet ikke nok. Så har jeg gået igen. Nu vil jeg virkelig godt have sådan en fiber dino eller en sickle eller sådan noget. Pteranodon. Det er alpha. Like this. Vi bare lige have det inde herude. Sådan lige.
Og på med sadlen. Og... Okay, den er faktisk hurtig fra start. Hvad med damage? Er det sådan fint nok? 1700, det er ikke så slemt igen. Taco. Okay, den får rimelig meget melee damage. For at dræbe den der light. Den ender med at dræbe den der. Så kan vi lige pludselig komme til steder, vi ikke har været før. 57.000 damage. Det er fint, og 20.000. Movement speed. Okay, det behøver man ikke pumpe ret meget i der. Så. Nå. Men den kan jo lave æg. Så. Der er det der kavo, og det der kavo. Altså, der resten bare blive. Der kan jeg da lige tage at lægge min pectoranodon ind. Så skal den bare lave nogle æg. Men jeg tror, det var alt for den her video. Ja. Hvis I gerne vil se mere Ark Survival Evolved, så skal I bare skrive en kommentar, give videoen et like, og husk at subscribe. Og husk nu at skrive et navn til vores Parasaur, vores fugl og vores Pteranodon. Jeg ved godt, det er rimelig meget arbejde, men jeg vil sætte stor pris på det. Ellers er der ikke ret meget andet at sige end ses i næste video. Hej hej!